Ja, så har jeg fået en gæst med ind her, som er ejeren af Rum Club inde på Store Kongensgade. Ja, og du er jo inviteret herind, fordi der er lidt kaos med din kære udlejer. Ja, det må man sige ja til. Det har indtil videre taget min kære udlejer 6 år at levere på en lejekontrakt, og de gjorde det her i marts måned 2025. Og vi skrev under på en lejekontrakt 1. februar 2019. Hold da kæft. Ja, det er måske en lille smule skørt, at det skal tage 6 år at lave en butik op til en bar i vores moderne samfund, hvor vi kan sende en mail ud til 1 milliard mennesker på et splitsekund. Men at få en byggetilladelse i Københavns Kommune, det er svært. Det er faktisk med at tage min udlejer 4 år og 2 måneder at få en byggetilladelse igennem Københavns Kommune til at lave det gamle ostehjørnet om til en bar. Og det synes jeg måske er en lille smule under kritik, fordi at hvis du har 2 hjørnesætter rygt med, så kan du standardisere den proces i et Excel-ark. Så skal det måske ikke tage 4 år og 2 måneder. Det er helt skørt, altså. Men ja, så det er simpelthen noget af det mest sindssyge, jeg er blevet udsat for i mit liv, og siger måske ret meget, hvordan det her, jeg er jo begyndt at referere til som Djøflandia. Hvor at desværre i Djøflaget ser det ud som om, der ikke er nogen helt almindelig sund fornuft, der gør sig gældende, eller et almindeligt rationale, fordi det skal jo ikke tage 4 år og 2 måneder at lave en butik op til en bar, eller få en byggetilladelse. Det er jo helt sindssygt. Altså, også bare omkostninger, altså. Altså, at jeg vil sige det på den måde, at det så skal tage min udlejer 2 år yderligere at bygge færdigt. Det er jo så endnu mere skørt, og han har bare ikke haft travlt nok til at skulle fakturere med en fuld husleje, så derfor tager det 2 år yderligere. Men okay, det tog jo også 9 måneder for at lave en brandfuge, og så kan det måske også være svært så at komme i mål, ikke? Så ja, altså jeg synes jo det er skørt. Jeg kan ikke rigtig se, at det tjener noget som helst, at det skal tage 6 år for mindre erhvervsdrivende at lave en butik op til en par. Så nej, det er ret skørt også. Jamen altså, det må da også have kostet en del. Altså når man tænker på, at det starter før coronaen, og så... Altså, som mindre erhvervsdrivende er vi jo lidt vant til en gang imellem, men når noget ikke går, som det skal, så betaler man lidt sine egne penge, og så, så træder man lidt vanden for, indtil man når i gang med sit næste projekt, og så, så kan man lige så komme til at tjene nogle penge igen, i og med, at man ikke er en del af resten af det her Djøflandia. Men jeg havde sgu ikke lige regnet, da jeg skrev der 1. februar 19, fordi på det tidspunkt faktisk allerede brugt, tror jeg, 6 eller 7 måneder på at få en lejekontrakt på plads. Se lokalerne, blev enige om, hvad vi skulle, og hvordan der var ledes, og så skrev vi endelig under. De havde faktisk til 1. november 19 til at levere det, der hedder en ibrugstagningstilladelse, og det er det papir, man får fra Københavns Kommune, som der ligesom siger, at lokalet må blive brugt til det formål, som du har. Så i vores tilfælde restauration. Og det er det, jeg skal bruge, for at jeg kan søge en bevilling. Så jeg kan drifte en helt almindelig restauration med en alkoholbevilling. Og det fik vi i marts måned 2025. Så jo, jeg vil sige, at konsekvenserne har været kæmpe enorme økonomisk, personligt også, og selvfølgelig også lidt på et mentalt plan har det været ret skørt, at jeg ikke rigtig været her over min egen skæbne i 6 år. Det er ret syret at tænke over. Har dog også gjort, at jeg har haft muligheden for, tror jeg, tænke mig ekstremt mange lidt længere tanker omkring vores moderne samfund, og at sige, at jeg synes godt nok, det er et skørt samfund, vi her i det her lille kongerige har fået banket op over de sidste 20-25 år. Og jeg synes, det er skørt, at vi er gået fra, at jeg i 04 uden nogen erfaring, som 24-årig kan hyre en bygningskonstruktør og kan overtage butikslokale, lave det om til en bar. Det var dengang, det hed Barbarella, inde i nær Frederiksmarksgade. Ja. Og der kunne vi overtog i, jeg tror det var 1. februar eller 1. marts 4. Og jeg kan huske, at vi i august måned modtager bevillingen. Altså det vil sige, at vi får byggetilladelser, ibrugstagningstilladelser og en bevilling på 6-7 måneder. Så går der 20 år, og så går der 6-7 år. Så kan jeg sådan bare umiddelbart med lidt matematisk anlagt anskue, at vi er blevet 12 gange mindre effektive i det her samfund over de sidste 20 år. Ja. Og det synes jeg er ret syret, fordi det hænger ikke sammen med, hvordan det der Djøflandia ser sig selv. Ikke? Alt for mange mennesker, der går i jakkesæt med høje akademiske uddannelser. Så det er ikke kun os, der er på kontanthjælp, der kæmper? nej, altså det er jo fanet med syret, at vores erhverv og de bliver ved med at snakke om, de rigtig gerne vil gøre det godt for mindre erhvervsdrivende. Ja. Men de mindre erhvervsdrivende i Danmark har aldrig haft ringere vilkår, end de har i dag.
Der er jo, altså hvis vi tager det på lidt større plan, og det er desværre mange af de sandheder, der ikke rigtig bliver proklameret i de sådan mainstream danske medier, fordi de bliver ligesom nødt til at være en del af det der propaganda puppet show, som jeg vælger at kalde, de ligesom kører over for de fleste. Men for eksempel den generationelle, eller den samfundsmæssige kontrakt imellem vores finansinstitutter og vores mindre erhvervsdrivende og grundlæggende brudt. De fleste, der bliver mindre erhvervsdrivende i dag, kan jo ikke få en konto i en dansk bank. Ja. Altså, og det er fanet med skørt, at de fleste mindre erhvervsdrivende i dag ender med i alle de der fake app-banker, sådan noget, du ved, Lunar eller Revolut, lige præcis, alle de der, ikke? Og det er jo skørt, og det der er endnu mere skørt i, i den henseende, det er så, at når du så som mindre erhvervsdrivende havner i de banker, og skat finder ud af det, så anser de bankerne for at være super fusket. Ja. Og så går de efter dig i din virksomhed, fordi de mener, at du er en af dem, der ikke har, du er en af de der fuskere. Problemet er jo bare, at de fleste kan ikke gå ind og få en bank i Danske Bank, Nordea eller Sydbank. Ja. Altså det er ikke muligt for de fleste mindre erhvervsdrivende. Og det er jo så, så et er selvfølgelig, at det ikke skal tage 6 år åbne en tid, men der er med mange ting, hvor jeg vil påstå, at det at drifte små virksomheder i dagens Danmark er markant hårdere, end det var bare for 20 år siden. Men det er jo også, det er jo det, jeg selv hader ved rapportering i nyhedsmedier og alt det der. Du får tit den rigtige mening fra for eksempel SMV Danmark, når du hører interviewet live. Når du så bliver klippet til aftennyhederne, så er der egentlig ikke noget brok i det, der bliver sagt sådan rigtigt. Nej, der er jo nok utrolig meget. Altså jeg vil sige, jeg er ret overrasket, for eksempel, når jeg prøver at få min historie i de danske medier nu i 6 måneder, og har ikke rigtig kunne lykkes med det. Den ligger lige nu hos 2 store medier, som jeg håber på at bide på, fordi jeg synes, de er skørt. Ja. Og det burde være nyhedsskabende, at man ender med at spilde, altså igen 6 år. Hvis vi forventer skal arbejde 40 år af vores liv, så er 6 år 5% af mit samlede arbejdsliv, jeg har rundt og ventet på at få lov til at åbne en forretning. Ja. Det er syret. Og det er simpelthen så skørt, og det er jo selvfølgelig 6 år, hvor jeg ikke kunne tjene de penge, jeg skulle. Det er 6 år, hvor jeg ikke kunne betale til min pension. Det er 6 år, hvor jeg bare har stået stille. Ja. Ikke at jeg stået stille, jeg har prøvet at lave nogle forretninger. De er ikke helt gået, som det skulle. Men det syrede, at det her det ligesom skulle være mit ståsted at gå tilbage til, og så, og så skal det pludselig tage 6 år. Og ja, jeg vil jo påstå, at det er jo lidt... Det er lidt interessant, at vi har et system, der ikke kan kende, at det regelsæt er kollapset. Ikke? Fordi et regelsæt på teknik- og miljøforvaltning bliver sendt hjem i en hel uge, hvis det tager 4 år og 2 måneder at få en byggetilladelse for noget så standard, som at lave butik om til en bar. Ja. Så sidder der simpelthen for mange højtuddannede akademiske mennesker. Der sidder mange, der ikke laver noget. Ja, på en eller anden måde, ja, fordi det er jo sjovt nok, de sidder der alle sammen i 40 timer nu, de sidder og passer en kontorstol, de sidder og passer en lærerbar, de sidder der alle sammen derinde. Men der er jo et eller andet den der måde, hvorpå at det der byråkrati er bygget op på, som bare gør, at det bliver ekstremt ineffektivt. Og det var også derfor, at i forhold til det 2004, og det nu skal tage 4 år plus, er jo helt lamslående og helt skørt. Og det der er endnu mere skørt, det viser også ret meget, at vores, jeg vil sige helt grundlæggende, har det som mindre erhvervsdrivende i Danmark været lidt syret at se, at vores embedsværk, eller som jeg kalder djøflaget derude, det også så lidt har skiftet over de sidste 5-10 år. Ja. Jeg kan huske, jeg har altid som iværksætter jo kunne ringe ind til hver embedsmænd og sagt, jeg har fået den her skøre idé, jeg vil gerne gøre det her, og så havde man kommet på et eller andet underligt, og så var de sådan lidt, ja okay, giv os lige 3-5 dage i dagen, så finder vi ud af, hvordan du gør det der lovligt, og hvordan regler du skal løbe op til, så kan vi ligesom komme i mål. Dog var skiftet lidt, fik vi lige lidt før corona, og hvor vi begyndte at løbe ind i en mur, som der hed, vi kan ikke forholde os til konkrete henvendelser, fordi det er sagsbehandling. Og det er ret syret, og det rammer ret meget, specielt under corona, hvor vi alle vores mindre erhvervsdrivende, vi fik lov til at skulle kæmpe og ud og ansøge en masse penge og med revisorer og alt muligt ballade, og man skulle op til alle mulige af deres dokumentationskrav. Og der var det ret syret, når man så ringede til dem for at spørge, hvordan det hang sammen, så fik man bare det der svar, ja, men det kan vi ikke rigtig sige til dig, men du må gå ud, her har vi de der PDF-guides, og ellers må du finde det hos private konsulenter, og så bliver jeg nødt til som samfundsborger at spørge, hvorfor det er, I sidder, hvor I sidder. Ja. Fordi hvis I ikke sidder der til at hjælpe os, de skal jo ikke være dørvogtere, de skal være døråbnere. Ja. Altså hvis de bare står og vogter dørene og holder dem lukket for alle os almindelige samfundsborgere, så giver deres stilling i vores samfund ikke rigtig så meget mere mening. Og helt overordnet med det, jeg var udsat for nu her, hvor at du ender med 4 år 2 ballade i samme sagsbehandling på noget så standard som byggetilladelse.
og ikke mindst, at man meget ofte, når man snakker med dem, så er de ikke så gode til folk, så til menneskerne bag deres sagsnummer primært forholder sig meget firkantet til sagen, og kun kan forholde sig meget firkantet. Så kan vi måske også lidt snakke om og pointere lidt, at det er med AI, bliver jeg så nødt til at pointere, at hvis de alligevel har lavet alle deres PDF-instrukser og værdier, så kan vi snart indlæse alt det i en AI. Ja. Og hvis den alligevel, hvis sagsbehandlerne i vores djøflag alligevel forholder så meget firkantet til de mennesker, der er bag deres sagsnummer, så kan AI-robot det også. Ja. At det vil sige, at med mindre af vores djøflag begynder at se de mennesker, der er bag deres sagsnummer og begynder at tage nogle menneskelige beslutninger, så er der reelt set ikke nogen grund til, at de sidder, hvor de sidder. Fordi så kan de alle sammen erstattes af en AI-robot, og så kan vi rigtig sende dem alle sammen hjem. Det var også det, vores digitaliseringsminister også var ude og sige det der med, at der kunne spare så mange penge, hvis vi bare gik over og tog de her pladser og udskiftede det med AI. Altså jeg synes jo, det er jo lidt skørt med den revision, vi har set for alt det der, i forhold til, hvad du kan lide, og ikke mindst konsekvenserne på vores medieverden, ikke? Altså, du ved, hvad bliver fremtiden i forhold til, du ved, what's real and what's fucking fake, altså med de seneste ting, er det jo skørt at se. Nej, altså det er jo blevet så, de er blevet så dygtige efterhånden, eller blevet så gode til det. Ja. Men ja, altså det er jo klart, der ligger jo klart en samfundsmæssig udfordring, også en retfærdiggørelse, hvorfor der skal sidde så mange højst betalte akademikere, hvis de alligevel ikke har nogen værdi, og ikke mindst også, hvis deres byråkratiske kringelkrog gør, at det bliver så inkompetent, at det skal tage så lang tid at få noget som helst igennem, ikke? Ja. Så altså, men jeg synes jo bare, altså jeg ved ikke rigtigt, jeg synes jo bare, det er jo så skørt på så mange planer, og jeg synes det er så skørt, at vi havner i et samfund, hvor at helt almindelig sund fornuft og rationalitet ikke gør sig gældende, når du havner i et bureaukratisk djøflag. Og det synes jeg er syret. Altså, jeg kan dog bekræfte, at Line Barfod var jo ude, hun er vores teknik- og miljø, tror jeg, borgmester, hvis jeg ikke husker helt fra Enhedslisten, og hun var jo ude at melde for noget tid siden, at der maksimalt er 18 måneder sagsbehandlingstid i teknik- og miljøforvaltningen. Og det kan jeg godt bekræfte. Dog kan jeg bekræfte det via, at vores sag på 4 år og 2 måneder er kørt over 3 forskellige sagsnumre, der sjovt nok alle sammen bliver arkiveret lodret hver gang de nåede 18 måneder. Det er jo også en smart måde at holde sagsbehandlingstiden. ja, altså det er jo det, der også er endnu mere syret, ikke? Fordi så lige sidder der et djøflag, hvor at man kan benægte en virkelighed, eller kan køre det ind i et Excel-ark, og hvor at så kan man jo bare leve op til en eller anden, fordi jeg er helt sikker på, at den eneste grund til, at de har 18 måneders sagsbehandlingstid som maksimalt, er vel jo nok, fordi at der sikkert ligger et eller andet mellemlederlag, hvor der skal udbetales en bonus, hvis de har maksimalt 18 måneder sagsbehandlingstid. Og det er jo så det syrede, så virkeligheden hænger jo ikke nødvendigvis sammen. Altså, med den der, altså, det er jo også det, jeg synes, der er så det syrede med vores moderne samfund her i Danmark. Det er jo bare over de sidste 20 år virker det som om, at politikerne har brugt spindoktorerne til at spinde sig væk fra virkeligheden. Ja. Så lige nu lever vores magtelite og vores politiske elite inde på Christiansborg i en helt anden virkelighed, end den alle os andre lever i rundt om. Altså, det ved jeg, ikke? Og det jo, synes jeg, er syret. Altså, fordi så kan de jo sætte sig ned og spinde alt. Altså, du ved, og så er der jo stort set ikke nogen forskel. Altså, hvis vi skal tage op på lidt andet plan, der er jo stort set ikke nogen forskel på det, eller for eksempel, at vores statsminister først skal ud og siger, at vi alle sammen skal blive længere på fabrikssamlebåndene for bagefter benægte, hun har gjort det. Ja. Og det er jo sådan helt trumpsk, altså lad os lige blive enige om, det er jo sådan helt trumpsk at først sige det ene og det andet. Og derfor er spørgsmålet reelt set, om vi er, det går vi griner af den store orange dildo på den anden side af sundet, men altså, der er jo mange af den måde, politik bliver drevet på i dag, og den benægtelse af virkelighed, som han er fortaler af, som der lige så meget bliver dyrket, her i Danmark, ikke? Men der er også bare sket et skred i politik, altså bare under coronaen, hvor at ikke Hummelgaard, der går ud og siger, mere overvågning, mere frihed. Nej, men altså prøv at høre, altså, det er også derfor, jeg bliver lidt, altså hvis vi først går djøfladet, nu er vi selvfølgelig også på Christiania Radio, så måske er ytringsfriheden lidt større herinde, så kan man lov til at sige, lidt mere, men altså det er jo lidt sjovt at se, at altså, hvis jeg skal være helt grov, så vil jeg våge påstå, at vi ikke har nogen politikere i vores dagens Danmark. Ikke? Det er jo kun administratorer, fordi der er ingen af dem, der sidder inde på borgen, der rigtig kunne tage en svær politisk beslutning, om det galt deres liv. Ikke? Ja. Og ikke mindst også bliver man nødt til at spørge djøflaget, hvordan det kan være, at hver gang, at vi skal have lavet nye personlovgivninger, så er det altid inspireret af de mest fascistoide overvågningslovgivninger, der nogensinde bliver lavet. Så et spørgsmål til Djøf-forbundet kunne det være, om der er sådan en privat fascistisk natteskole, alle djøffer går i, som vi andre ikke ligesom kender til. Og så ikke mindst administratorerne inde på Christiansborg nu vælger, når vi ved, hvem Palantir er,
at lige pludselig skulle give al vores data til den mest nasty private overvågningsorganisation. Til den mand, der siger, at demokratiet er ikke... er ikke den bedste styreform, ja, lige præcis. Og så bliver jeg bare nødt til at spørge, hvordan de der politikere derinde på Borgen overhovedet kan sætte sig ned og tænke de der tanker, om de virkelig, altså det er så skørt, at de ikke har vores fælles, altså det er jo derfor, de er der, de burde være til at beskytte os, de burde være repræsentanter for os som borgere, men det er de jo ikke. Altså, nej, altså, så det er også der, vores moderne verden er jo helt at lave, altså, og jeg forstår ikke, at vi bliver ved med at fokusere på al den her krig, og altså, du ved, i min optik, jeg er måske også bare en lidt anderledes tænkning, jeg ved, at de er sønner politiske flygtninge, og derfor ikke anser krig som værende et plus. Og derfor så forstår jeg jo ikke, at vi nu her skal være i krig mod russerne igen, ikke? 80'erne ringede og rigtig gerne have russerfrygt igen, ikke? Fordi at prøv at høre, what the actual fuck we are, ikke? Altså, hvorfor starte den der krig? Ja, igen, ikke? Altså, og det er også det, der er så sjovt med europæerne nu, når den lille orange dildo ikke vil have, den skal suttes mere, og vi ikke skal være i krig mod russerne mere, så sjovt, så tror jeg, det europæiske, fordi vi stadig skal være i krig mod russerne, ikke? Og det giver slet ikke nogen mening, og det er simpelthen så historieløst, ikke? Altså, fordi at det, som de fleste mennesker ikke fatter i vores moderne samfund, det er ud af de 77 millioner døde under 2. verdenskrig, der var 27 millioner af dem russere. Ja. Altså, vi tager lige en tredjedel af alle de døde under 2. verdenskrig, det var russere, og så skal vi være i krig mod dem. Og det giver så endnu mindre mening, hvis du står en lille smule om fucking historie, ikke? Altså, fordi hvis du ved lidt, ikke? Altså, igen, hvorfor hedder Rusland? Det gør det faktisk, fordi det var den svenske vikingelite, der hed The Rus, der var med til at navngive området, ikke? Ja. Det vil sige, det var den svenske vikingelite, der var med til at navngive Rusland. Rus-vikinger. Lige præcis. Ja. Det var dem, der havnede ned i Kiev, du ved, Ukraine, ikke? Og det er derfor, du laver Kiev-Rus som det første, ikke? Og det var fordi den gamle Kiev-elite ikke kunne finde ud af at holde styr på alle deres vilde bønder, ikke? Og så kom der de der meget brutale vikinger forbi. Hey, I kan godt være politifolk og militærfolk, perfekt. Så er det derfor, vi etablerer det, ikke? Ja. Og det er sjovt nok også den connection, vi ikke har i de her helt hjerne, altså vores isolerede moderne historie og vikingeforståelse herhjemme, ikke? Altså perserne er jo en af de 3 folkefærd, der havner heroppe, ikke? Det er jo derfor, den blå øjenmutation er rigtig persisk oprindeligt, der har ikke noget at gøre med at være hvidhud eller blåøjet, ikke? Og det var også derfor, at vikingerne faktisk, The Rus, de vælger jo prøve på at opsøge deres, de kan læse i deres gamle saga, at vi kommer fra Persien og prøver på at opsøge det. Det er derfor, de sejler ind i floderne i Rusland. Det er jo derfor, de havner nede i det sorte hav og Reseters havner i Persien. Ja. Altså, så forestil dig, at vikinger går for det her bundske bunderøvssamfund heroppe i Norden, og så nede i Persien 800 år efter Kristi, hvor der kommer ned til algebra og olielamper, der lyser gaderne op, og de har regeringer, og de har lovgivninger, og vi venter bare rundt her. Altså, det er jo måske nogle af de der perspektiver, man engang imellem lidt føler, at vi mangler de her moderne tider, hvor de fleste bare sidder og er helt historieløse og slet ikke fatter, at vi er et fucking folkefærd, der har vandret over alle grænser, og alle moderne grænser, der er opstillet af nogle gamle magteliter, som der rigtig noget at gøre med de befolkninger, der er drevet med. Ja, don't get me started. Altså, den her fucking, altså, det er også derfor, altså, den her, vi er simpelthen så historieløse i vores moderne samtid, at det halve kunne være nok. Ja. Og det er også derfor, at vi bliver ved med at blive reddet rundt af de interessante, fordi vi rigtig ikke forstår vores egen historie. Ikke? Såsom at vi stadigvæk er hjernevasket til at tro, at vi blev reddet af amerikanerne og englænderne under 2. verdenskrig. Nej, amerikanerne og englænderne gik først ind i 44, da de vidste, at russerne havde knækket Hitlers krigsmaskine på Østfronten. Ikke? Altså, det er jo en historisk fakt, og det kan du gøre, hvad du vil med, og det er måske også derfor, der kun døde 400.000 amerikanere mod 27 millioner russere. Ja. Ikke? Altså, så det er det, altså. Så ja, og alle de her tanker gør måske også mere, at jeg måske ikke burde bruge min tid nede i en fucking kælder, fordi at nu har jeg siddet og kigget på det samfund i 6 år, og synes godt nok, at vi er blevet helt inkompetente. Altså, jeg forstår slet ikke, hvor ignorante og historieløse vi reelt er. Ja. Men det virker også, jeg vil så sige, jeg har haft utrolig meget selvindsigt og til at se på, at vi jo slet ikke, vi forstår ikke rigtigt herhjemme, fordi vi anser selv for værende forholdsvis veludviklet, og vi er ligesom en del af den ypperste udvikling inden for den hvide vestlige civilisation. Men vi forstår jo ikke selv, hvor vidt centreret alle vores uddannelsessystemer er, ikke? Ja. Og hvor underlagt magtimperiet de reelt er, ikke? Altså, vi har samfundsfaglærer, der stadigvæk hjernevasker vores børn til at tro, at vi ejer vores nationalbank. Når vi er medejer af nationalbanken, men vi ikke ejer den fuldt ud, så starter hjernevasken allerede i folkeskolen og gymnasiet, ikke? Og det er jo også den manglende uddannelse, man egentlig får i folkeskolen. Ja, du lærer altså, jo ikke de ting, du egentlig skal bruge i voksenlivet. Nej, du lærer nogle formler og lærer at regne, men du lærer ikke
at bruge det til det, vi egentlig skal bruge det til? Altså for eksempel skal... Nej, der er jo klart en dis, altså nu siger jeg ikke, at vi skulle lave en folkeskolereform, fordi at vores bunderøveradministratorer inde på borgen der, de har godt nok, tror jeg, virkelig reddet vores folkeskole rundt, og det er ikke blevet bedre med den folkeskolereform, der er. Og måske skulle man lade folkeskolelærerne, forældrene og pædagogerne rigtig sætte sig ned og blive enige om, hvad det er, vi skal. Altså hvad er det moderne menneske kan kunne, fordi det er måske nok mere den samtale, vi skal tage i forhold til, hvor vi er i dag, ikke? Og det er jo helt sort at tænke på, at vi stadigvæk tror, at vi skal lave fabriksmedarbejdere, og sjovt, når den moderne fabriksmedarbejder, det er jo faktisk det, de bliver uddannet til. De lærer at sidde stille og roligt på en stol og sidde og arbejde på en computer, ikke? Og lad os blive enige om, at hvis du sidder på en computer i dag og på en kontorstol, så er du altså en fabriksmedarbejder. Ja. Det er, at du stadig tror, du står i blue overalls, du ved, og nede på et eller andet samlebånd, for at du er en fabriksmedarbejder. Nej. Altså i dag er vores moderne fabrik, det hedder altså en skærm og et tastatur, ikke? Og det er også derfor, bare fordi du sidder på en kontorstol, så skal du ophede over en arbejder. Nej, det er du ikke. Det er jo et moderne arbejder. Wake the fuck up and smell the roses, altså. Og det er jo også derfor, det er jo simpelthen, altså, så ja, jo, altså jeg synes jo, det er skørt, altså jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige. Det er jo, altså det skal ikke tage 6 år for lov til at åbne en forretning i Københavns Kommune. Helt basic. Det der så er endnu mere skørt end top af alt det her, det er jo min udlejer så har været helt blank, så de så har lavet en dobbelt huslejestigning faktisk også med torsdagvirkende kraft, og derfor så prøver på at få smidt ud nu. Ja. Og gå ud efter mit selskab og prøve på at melde mig konkurs og alt muligt jazz, ikke? Og jeg synes simpelthen, det er så uværdigt, ikke? Det er så uværdigt og neddragtigt fra deres side at agere på den måde, efter de ikke har leveret i 6 år. Men igen... ikke levere i 6 år, og så lave ulovlig stigning, og så bagefter sige, hov, du betaler ikke, du skal gøre os konkurs nu. Ja, lige præcis, ikke? Og det er jo sådan en helt next level psychopath, men altså igen, det er lidt svært, det virker som om udlejningsbranchen primært besat af psykopater, ikke? Eller du ved, ja, okay, det er måske lidt opsat. Men det er i hvert fald, som du begynder at sige, det er i hvert fald svært at udskamme de skamløse. Ja. Ikke? Og det er jo sort at tænke over, at de får lov til at sidde i en meget beskyttet stilling i og med, at det er dem, der beskyttede vores, altså lad os huske, altså så længe hele vores værdisættelse på samfund stadigvæk ligger hos hvad det hedder, i vores mursten. Altså jeg ved ikke, om jeg skal sige det, men der er jo letteste måde at kalde kejsers nuklear på hele det her moderne samfund. Ja. Og det er jo rigtig bare min danskerne min guldkurs. For 20 år siden kostede et kilo finguld 70.000 danske kroner. I dag koster det selv samme kilo finguld lige under 600.000 danske kroner. Ja. Kan vi tage en voksen samtale om et devalueret kronens købekraft over for guld med 850%? Og sjovt nok, at din overførselsindkomst ikke steg med 850%. Sjovt nok, at lønningerne for sygeplejerskerne ikke steg med 850%. Eller folkeskolelæreren, fængselsbetjenten og alt det andet. Så den der frivillige stjernevask, vi har haft over de sidste 20 år, er nok en af de mest hjernedøde, mest uintelligente gældslemminger hjernevask. Jeg kan da bare fortælle, altså for 10 år siden var jeg på kontanthjælp, der fik jeg 5.200 udbetalt. Nu får jeg 5.750 kroner udbetalt. Det giver jo ingen mening i forhold til, hvordan priserne er steget. Nej, og det er også derfor, det er jo ikke værdigt. Altså min gamle pensionistfar, han får 5.000 om måneden. Altså, jeg ved ikke lige, hvor det er, at de der politikere bor, men jeg kan godt at se, at nogle af dem bor for 5.000 om måneden. Ja. Altså, det er jo simpelthen så uværdigt, og det er også derfor, altså, at det er også den der politiske klasse, vi har i dag, altså, den kunne ikke være værre. Altså, tænk, at de nu har snakket pensionsstigninger til dem selv, du ved, eller hvad det hedder sådan noget, nedsættelse deres pensionsalder mod alt muligt andet jazz, så skal vi alle sammen arbejde til 74 eller 72 eller 74 eller hvornår. Jeg har nok før, jeg bliver gammel, bliver nok 80 år. Så ja, altså jeg synes jo, det virker bare, altså helt grundlæggende føler jeg jo bare, at der mangler en voksen i rummet. Ja. Altså jeg vil gerne have en voksen til stede i det her rum her. For det skal ikke til 6 år få lov til at lave en butik om til en bar. Nej, det skal det ikke. Altså det skal det jo ikke. Og sådan er det jo bare hele vejen igennem. Altså hvis I politikere tror, at I skal have så høje lønninger, og I skal tidligere på pension. Nej, det er sjovt nok heller ikke. Det er fuldstændig uværdigt, og det er urimeligt. Videre, ikke? Men det er vildt nok, og desværre er vores danske presse jo så det er ret medskyldig, hvis du spørger mig, fordi at vi har jo aldrig nogensinde haft en så altså bare mikrofonholdende ukritisk. I dag i forhold til dengang jeg var lille og så nyheder med min far, ikke? Altså dengang der kunne du høre en politiker dumme sig i et interview, og så begyndte journalisten sådan at spørge ind til det der. Nu der hører man en politiker dumme sig, og så er journalisten bare døv. Så fortsætter journalisten noget på sin tale. Nu skal jeg spørge om det her.
Jeg vil vide, hvad det var politikere. Ja, men det er jo derfor, det er det er så skørt. Det er jo bare, at det virker lidt som om, det er også der, vi synes, det er skørt, at jeg ikke kunne bringe min historie i medierne. Ikke? Altså, det er jo lidt det der, altså, det skal ikke tage 6 år, når butik kommer til en bar. Men det hele der er så indspist. Men vi har lidt for mange, altså, det sjoveste var faktisk, den skal jeg næsten høre. Jyllandsposten svarede mig i går. Og der er skrevet til mig, hey, og sådan, jeg fik endelig fat i en journalist og sådan noget, så skrev jeg så, hey, du ved, det har taget 6 år, og jeg tænkte lidt med, at vi kunne problematisere lidt for Jyllandsposten, fordi at det her, det virker måske lidt sindssygt, og måske ret meget København og ballade. Ja. Så I kunne måske bringe lidt på banen med en jysk, sund, fornuftig idé, og ligesom komme lidt på banen og alt det her. Og den sendte jeg i går, og så gik der et par timer, så fik jeg svar fra journalisten, der sagde, tak fordi du skrev og sådan noget. Ja, altså, nu bliver jeg lige nødt til at sige, at vi faktisk redaktionen har et helt arkiv af sindssygt uforsvarlige historier omkring vores bureaukrati i dag reelt set ikke fungerer. Så vi er desværre nødt til at melde ud, at din historie er ikke unik, Daniel. Vi har en helt skuffe fyldt med de historier. Vi har ikke tid til at bringe dem alle sammen. Og så var jeg bare sådan lidt, okay, vildt nok. Altså hvis morgenavisen Jyllandsposten, altså hvis de har sådan en, altså det var bare med arkivskuffen, du ved. Nå ja, endnu en sindssyg historie om, hvordan virkningen kæder sammen, du ved, med du ved, ikke? Så det er fandme syret, altså. Og det er, I don't know what to say. Altså det er jo helt skørt, og det virker lidt. Altså hvis jeg skulle problematisere det lidt på, jeg har jo tænkt lidt over tingene nu her den sidste tid, ikke? Og en af de ting, der nok er gået mest op for mig, det er jo rigtig alle os SMV'er, der genererer værdi i vores samfund. Og når jeg siger det, så er det ud fra en analyse af de fleste store virksomheder og alle de der top 100 firmaer i Danmark, er jeg ret sikker på, at blanker statskassen af for lige så mange subsidier, som de leverer i skattepenge af. Ja. Lidt ligesom at landbruget selvfølgelig reelt går i 0, eller nej, deres overskud er det samme som den, det statsstøtte, de får. Det er præcis, ikke? Så giver det ikke rigtig mere mening, at vi har så stort et landbrug, ikke? Så hvis du har den optik på vores samfund, så synes jeg, det er ret skørt, at det er reelt set, at det er SMV'erne, der skaber værdien i vores samfund, men der er også sjovt nok af dem, der har de værste vilkår for at drifte en forretning på. Og ikke mindst at bare leve et liv på. Og hvis du tager det på et andet plan, så er det sådan noget som for eksempel kultur, ikke? Altså tage alle musikere, sangskrivere, kunstnere, skuespillere, alt det der. De lever det mest hardcore kapitalistiske dog-eat fucking life, ikke? Ja. Hvor de virkelig kæmper for enhver lønseddel. Sjovt nok, og det er dem, der skaber kulturen, det er dem, der skaber den. Sjovt nok er en eller anden akademisk uddannet administrator djøflæs ballade med inde i Kulturministeriet. Har dem easy life. Ja. Fuld løn, fuld pension, ingen stress, ingen noget som helst. Og det giver ikke nogen mening. Altså det er virkelig Djøfland her, hvor djøfferne reelt har det bedre end dem, der skaber værdien i vores samfund. Det er ret syret. Yeah. Og det er sådan nogle af de der ting. Så ja, jeg ved, at jeg måske tænker mig lidt for mange tanker i og med, at jeg nu har siddet og spildt 6 år af mit liv på at sidde og kigge ud på Store Kongensgade med, du ved, og ikke at få lov til at drifte den forretning, jeg har. Og det er simpelthen så syret, altså. Ja. Så ja, det er jo, altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det skal jo ikke tage 6 år, altså. 6 år, man, træde vand og prøve på alt muligt, og næste gang til bare, hvis jeg vidste det, fordi så kunne jeg måske have taget en advokatuddannelse, eller jeg kunne alt muligt andet, du ved, ikke? Du kunne have taget en uddannelse og faktisk tjent kassen. Jeg kunne have taget en uddannelse og fået et nyt arbejde, og begyndt at arbejde der, mens jeg går og venter på det her, ikke? Ja. Og det er jo simpelthen så syret. Altså, det er jo, jeg ved ikke, altså, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige, der er mange, der spørger mig. Jeg lavede en podcast på engelsk, og spurgte han mig lidt, hvad det hedder, hvorfor jeg kigger på arbejde hver dag. Ja. Og mit svar var, I have no idea. Altså, jeg har rigtig ikke tjent penge i rigtig mange år. Jeg har bare grund og ventet på, at det ligesom skulle lande, så jeg kunne få lov til at tjene de penge, jeg skulle. Jeg har en kæmpe stor, gigant romsamling med nogle af de mest unikke romskatte, du overhovedet kan finde. Og det er også derfor, nede i klubben, vi har nu, der har vi jo rom, hvor du kan købe et glas rom til 1200 kroner for 1 centiliter. Fordi jeg er helt skørt, du ved ikke. Jeg er måske også det eneste sted, hvor du kan gå ned og få dig en frikadelle sandwich og bestille en Chateau Margaux for 94 til 2.000 kroner. Frikadelle sandwich koster kun 100. Det ved jeg ikke, men altså på den måde, ikke. Og det er jo simpelthen, så du ved, så det eneste det var bare, jeg ville bare åbne en bar. Ja. Ikke? Altså, jeg har lavet alt muligt jazz og romfirmaer og spiritusfirmaer og alt muligt. Jeg har også prøvet med noget af nogle festivaler og alt muligt. Men efter at have prøvet alt muligt, vil jeg bare gerne tilbage til mit oprindelige fag, og det var at være restauratør. Ja. Og det var også ligesom, der skulle være mit safe haven, du ved. Det var det, jeg ligesom skulle tilbage til, og så var det hele det ligesom, du ved, ikke?
Og så har det bare været syret bare at gå rundt og ventet. Og nu 6 år senere, så er jeg ved at stå med en retssag og en konkursbegæring, og jeg skal give dig at komme efter dig alt muligt jazz, for det er bare sådan, at det er simpelthen så latterligt det her. Det giver absolut ingen freaking mening, altså. Så det er simpelthen så skørt. Så ja, så vi har så umiddelbart så siger vi ind i en proces, hvor at de prøver på at smide os ud, så vi er der i hvert fald et par måneder mere. Alt afhængig om de lykkes eller ej. Ja, det var jo også et eller andet med, at din udlejers advokat havde åbenbart kunne skubbe sagsbehandlingstiden til fogedretten. Ja, det er, altså nu bor vi bor jo som sagt det er jo det sjoveste det hele. Hver gang vi bliver hjernevasket til, vi ikke særlig korrupt i det her land her, så er der jo ikke nogen, så glemmer journalisterne igen lige at læse hele undersøgelsen. Fordi det der altid kommer frem, det er jo, at det er jo perceived corruption. Det vil sige, det er forstået korruption. Det har ikke noget at gøre med den reelle korruption. Det vil sige, at vi er verdensmester i ikke har nogen forstået korruption. Okay, that gotta be fake-ism on a fucking new level, altså. Så vi går rundt og hjernevasker os selv herhjemme, vi er super ikke korrupte, men det betyder ikke, at vi ikke er det. Det er bare den forståede værdi, vi har, og en selvidentitet, vi har, om vi ikke er særlig korrupte. Ja. Og sjovt nok, så bliver der jo, altså du kan jo købe adgang til statsminister 25.000 kroner, hvis du taler til en rigtig erhvervsklub, du ved, og alt det der andet jazz, så det er jo bare, vi har bare, altså... Betal nogle penge til den her private fond, jeg har, og så kan du få et møde med mig. Ja, eller fanden var det ikke lige kommet frem nu, at Lars Løkke og Moderaterne, de sjovt nok blev finansieret af dem, der skulle være med til at sælge, var der nogle havvindmølleparker eller et eller andet jazz, der ved og sådan noget. Og det er jo det, der er så skørt. Altså, så vores moderne korruption i Danmark hedder jo bare noget andet. Altså, jeg har jo altid sagt, og det er måske igen, fordi jeg er en lille smule anderledes ting, men så jeg har jo altid sagt, at vi skal jo rigtig have givet den hvide korruption de rigtige navne. Og hvide korruption, det er det, vi kalder nepotisme, networking og lobbyisme. Ja. Vi kalder det bare noget andet. Det er hvidt. Ja, det er hvidt, og det er corporate. Ja, lige præcis. Ikke? Og det er jo det, der er så skørt i det her. Fordi på en eller anden underlig måde, så har jeg i og med, at jeg ikke har haft særlig mange midler det sidste meget langt stykke tid, jeg har rundt og ventet på at få lov til at åbne en forretning og tjene nogle rigtige penge, så er jeg måske ret godt bekendt med fodretsystemet i PT, mere end jeg nogensinde ønskede at være det. Men det er jo så været en af de konsekvenser, jeg har haft. Og jeg vil sige, en standard sagsbehandlingstid i fodretten er stadig med 3-4 måneder. Og hvor at min udlejer på en eller anden måde, og jeg ved ikke hvordan, og det er derfor jeg lidt sagde, at de har en baggårdskat af en advokat, formået at få den første fodretstid til udsmidning af os for lejemålet allerede den 26. maj. Og det var på under en måned. Og det synes jeg var ret vildt, fordi at jeg er ikke, altså alt andet hvad jeg har haft dagen igennem, der er det 3-4 måneder. Ja. Og vi skal så i retten, vi fik så skudt fra den 26. juni, fik vi skudt det til, hvad det hedder, den 18. juni. Da vi lykkedes med at få det skudt til den 18. juni, prøvede de så at melde mit selskab konkurs. Fordi de mener så, at, altså fordi de laver den her dobbelt husleje, altså 2 år, altså en ordentlig huslejestigning, men gå tilbage 2 år. Det vil sige, at de vil rigtig gerne hæve den med 2 år, i stedet for 1. I lejekontrakten står, at de kun må hæve den 1 selvfølgelig, og der står også, at de kun må hæve den i september, og ikke når de har freaking lyst. Ja. De prøver så at gøre det i marts, når de endelig leverer mini-borgstændingstilladelse, og så laver de så den her dobbelt huslejestigning gående tilbage. Det bliver selvfølgelig afvist af min advokat, fordi det er det, man gør. Vi er advokater, og jeg har lagt en advokat på den her sag nu i en del tid, og det koster mig boksen hele tiden. Altså. Men anyway, så bliver jeg afvist via en advokat. De sender så det, der hedder et påkrav inden for sådan noget jurasprog, som betyder det grundlæggende, at du har en lejekontraktforpligtelse, du har 3 dage til at betale det, du skylder. Ja. Og det er det, et påkrav siger. Hvis du ikke betaler inden for de 3 dage, så kan de reelt set ophæve din lejekontrakt og smide dig ud. Det er det, der er hele ideen. Det gør de så. Fordi de anerkender selvfølgelig ikke mine indsigelser, som min advokat kommer med. Under hele det her forløb over det sidste lange tid, har der ligget et mindeligt forlig fra min side af over for det udlejer. Men hvad det hedder, de vælger så at ignorere det hele, og så efter påkravet vælger de så også at lave en ophævelse af vores lejekontrakt, og beder mig så at flytte ud 1. maj. Det afviser vi selvfølgelig, fordi at hey, der er noget, der burde hedde retspraksis, og det er den måde, vi gør tingene på. Og så er det så, vi havner i fodretten. I og med, at vi gør en indsigelse over fodretten, i og med, at de er 5,5 år for sent, de ikke har levet op til lejekontrakten, en masse jazz. På den måde der, så er der en masse vilkår, der gør, at vi mener, at vi har et modkrav gældende over for udlejer. Ja. Og det er jo så det, vi gør gældende i fodretten. Derudover er min advokat lige ved at se, om vi rigtig skal have anlagt erstatningssagen via Sø- Handelsretten, fordi at så bliver vores fodretssag nok afvist
eller du ved, lidt på den måde der. Eller i hvert fald for de svære ved at gennemføre fogedretten, hvis der ligger en eksisterende sag, så han som erstatningskrav. Ja. Så det ligger vi lige lidt og kigger på, men det er simpelthen skørt, fordi det burde ikke havne her. Det skøreste er jo nok, at de burde i fogedretten, kan de enten få afvist deres krav, eller også kan de henvise det, der hedder boligretten. Og det forstår jeg ikke. Men igen, jeg forstår ikke min udlejer. Jeg har ikke kunnet forstå min udlejer i lang tid. Jeg tror, at det, at jeg har ikke haft en rationel modpart nu i rigtig lang tid. Og det er syret at skulle være et forløb, hvor du ikke kan forvente noget rationale bag, hvordan din udlejer agerer bagved. Så som det ikke skal tage 2 år, efter du får fået en byggetilladelse, der ligesom siger til dig, hvad du skal leve op til, så skal det ikke tage dig 2 år at levere på den byggetilladelse. Nej, det er for lang tid. Selv i det private vil det være for lang tid. Prøv at høre, altså, det skal jo ikke tage 2 år, når du først har det. Så har du 3 til 6 måneder, det er jo fint. Det er jo, så kan du få styr på det der, få planlagt det sidste og bede om adgang til butikslokaler, så kan du blive færdig, så er det. Det ved jeg ikke. Men igen, så jeg ved endnu ikke, altså, så jeg synes, det er super sygt at havne i den her situation her, fordi der er lidt, jeg gerne ville. Det eneste, jeg bare gerne som sige, det var bare, at jeg gerne ville åbne en bar, tjene nogle penge, drifte en helt almindelig beværtning, lave nogle gode cocktails, have en romsamling, som der blev verdenskendt. That's it. At jeg nu her 6 år senere får lov til at stå med alt det her, og primært bruger penge på revisorer og advokater og alt det her crap, er simpelthen så latterligt. Og sjovt nok er der jo kun én ting, kun én, der glæder det her, det er min advokat. Og han er super sød, og han er ikke, du ved, og han koster mig kasse med, og han er super god, og der er ikke det. Men altså, jeg forstår jo ikke, at der hos min udlejer ikke sidder en voksen til stede, som der egentlig bare sætter sig ned, okay Daniel, vi har ikke behandlet Daniel ordentligt. Det her, det giver ikke nogen mening. Lad os finde på en eller anden mindelig løsning på, at Daniel kan komme videre, og så kan vi, fordi jeg har jo, altså, som jeg lidt tog sammen som advokat, der, at jeg har lidt en mistro om, at de reelt ikke ville have haft mig som lejer nu de sidste par år, og det er derfor, det så også har taget 2 år yderligere efter byggetilladelsen at få bygget, altså komme på plads. Fordi de har reelt grund og ventet på, at jeg egentlig bare skulle give op og sige, fuck det her, nu skrider jeg. Ja, de har håbet på, at der skete noget andet, og så lige præcis, og jeg selv tage over og lave et eller andet. Lige præcis, ikke? Altså, og jeg tror, så er der så et rationale på, hvorfor det så taget dem de 2 år. Men igen, og som min advokat siger, Daniel heldigvis er inkompetence ikke erstatningsansvarligt. Og så sagde jeg, at det er godt nok sindssygt, at det ikke er det. Fordi at der burde også være en eller anden konsekvens for, hvis du ikke leverer på en lejekontrakt. Desværre er vores erstatningslovgivning her i Danmark ikke rigtig, altså modsat USA, hvor du kan få erstatning op på forventet profit og forventet, du ved, ikke realiseret, så kan vi i Danmark, at vores erstatningslovgivning primært baseret på realiseret tab. Det vil sige, at jeg skal kunne bevise, at jeg har lidt et tab, før jeg kan gå ind og bede om erstatningskrav på det. Ja. Men i det her tilfælde er det selvfølgelig syret, fordi det stiller mig i en situation, hvor jeg reelt ikke har muligheder. Men det er jo der, hvor USA er bedre. Det der med, at du kan have en markedsanalyse for din butik, og så kan du sige, at de her, de er skyldige, at jeg ikke kunne tjene de her penge. Det siger min markedsanalyse her. Ja, lige præcis. Og det er jo lidt der, hvor det er lidt sjovt at se på, hvordan vi lærer at grine det amerikanske retssystem, og hvor det er så skørt, for de kan vinde millioner der, de kan lukke firmaer. Men det er måske også lidt en måde, hvorpå at de små et gang imellem kan få lov til at rejse og rive de store rundt. Ja. Og det tror jeg ikke, jeg er så meget af herinde. Altså, og det er måske også lidt derfor, jeg er lidt smule bange for, at vi havner hos en dommer, fordi at jeg er ikke sikker på, at en dommer vil tilgodese mine krav og det her, og det er derfor, vi lige vil finde ud af, hvordan vi skal til at beskytte det. Ikke? Men det er syret, og det er jo ikke, det er jo ikke derfor, man bliver selvstændig erhvervsdrivende. Altså, og at vi nu har havnet i en tid, hvor at altså det er jo igen, altså tænk at, det er ikke mere langt, det er jo ikke så lang tid siden, at vi har været frem nu, at du ved, mange butikker har det hårdt på grund af webshops og det der, ikke? Men det er bare meget sjovt, at vores danske medieverden, så jeg kan stille det næste spørgsmål. Hvis der ikke er så mange penge at tjene ud på gadeplan, hvordan kan det så være, at huslejen stadig er så høj? Ja. Altså, prøv at høre, hvis vi har almindelig udbud efter spørgsmål, hvis ideen er, at vi er et reelt kapitalistisk samfund. Altså, man bare set det med strået. Ja, strået er fucking dødt, mand. Altså, den tredjedel. Ja, og det er jo ikke, fordi folk ikke vil drifte forretninger. Nej. Altså, sådan er det jo ikke. Altså, vi var helt okay med, at der var måske en lille smule, butikstød på London i nullerne, der ikke var særlig mange mennesker. Ja. Det var måske okay, fordi der var lidt ubefolket. Men nu når vi ser butiksstøden overalt i de store byerne også, altså du ved, som du siger, Strøget, Vesterbrogade, Østerbrogade, alle butiksstrøg står i dag tomme. Eller bare mit lokale center nede i Greve, der er 3 butikker lukket, fordi at de kan ikke få lov til at have deres egne åbningstider. Hvis centret har åbent, skal de minimum have en 8 timers arbejdsdag.
Og det kan du bare ikke som en skrædder eller en cykelsmed og sådan noget i en lille by. Nej. Du er nødt til at have den der variabel, at du kan holde lukket. Lige præcis, og det er jo så, det er også det, der er så skørt, hvor at hele den måde, hvorpå, at det er jo, altså hvis jeg skulle være, igen, i den her postmoderne, jeg bruger lidt store ord en gang imellem, ikke? Så i den her postmoderne boliggældsfeudale samfund, vi har banket op i Danmark, hvor der ikke er en dansker, der er blevet rigere, men primært er vi blevet rigtig dygtige til at gældsætte os, fordi der er jo kun én ting, vi rigtig er verdensmester i Danmark, det er jo rigtig privat gæld. Det snakker vi ikke lige om, fordi at, så bliver vi nødt til at sætte os ned og kende nogle små gældslemminger. Så er det jo skørt at se, at også vores erhvervskvadratmeter, at den måde de bliver finansieret på, der bliver de jo belånt op til en vis kvadratmeterpris. Og derfor så kan en udlejer ikke gå ind og finde den almindelige naturlige huslejeplan, fordi at de bliver nødt til at fakturere en vis kvadratmeterpris. Ja. Og det blev vi altså gjort ret meget opmærksom på under corona, for eksempel Fields, fordi der kunne Fields jo heller ikke sænke deres husleje over for deres butikker, selvom de selvfølgelig havde meget mindre, drift. Ja, og mange mindre folk igennem, ikke? De måtte kun have 10.000 i stedet for de 100.000 eller et eller andet, jeg kan ikke huske, hvad det var, det var sådan noget lignende der, ikke? Og derfor er det selvfølgelig lidt, og der er det bare meget sjovt at se, at så vores erhvervskvadratmeter er nu belånt og finansieret på den måde, så de kan gå ned og finde det naturlige huslejeniveau, der burde være. Men i og med, at hele den værdisætning af vores samfund i dag stort set er baseret på mursten, fordi lad os blive enige om, de fleste danskere primært tjener penge ved at blive siddende hjemme i deres mursten, end de nogensinde har på deres arbejde over de sidste 25 år. Ikke? Ja. Og det vil sige, hele den der venstre idé og højrefløjs idé om, at det skal betale sig at gå på arbejde, det er ikke kunne betale sig 25 år at gå på arbejde. Hvis du er akademisk uddannet og sjovt nok sidder i en eller anden bolig her i København, har det primært kunne betale sig, at du sidder på de flade røv derhjemme. Det er der, du har tjent flest penge. Ja. Ikke? Og det er jo ret skørt, og det er også derfor, en af mine påstande er herhjemme, så er gået fra en spekulativ økonomi til vi er gået fra en produktiv økonomi til en spekulativ økonomi. Og det er også derfor, mindre erhvervsdrivende kan få kreditter i bankerne. Det er også derfor, at da jeg havde et drømmefirma tilbage i 15, der stod jeg med en 1,2 millioner kroner ordre. Jeg skulle bruge 0,5 million kroner til at lave den 1,2 millioner kroner. Jeg kunne ikke få det finansieret via en bank. Altså, prøv at høre bank. Jeg skulle bruge 0,5 million for at lave 700. Det er rimelig god business. I har ikke nogen risiko i det her. Jeg skal bare låne den, og skal låne den i 3 måneder. Ja. Det kunne jeg ikke. Jeg skal have penge, jeg laver ordrene, I får jeres penge tilbage. Ja, jeg skulle bruge 3 måneder, og det kunne jeg ikke. Og det er jo der, det gik op for mig, at igen, jeg husker mange underlige ting, men tilbage i 04 eller 05, så allerede dengang, der JP Morgan Chase, en af de store konsulenter og banker i USA, på Wall Street, allerede dengang sagde, at over de næste 10, 15, 20 år kommer vi til at se en fuldstændig splittelse af økonomierne. Der kommer kun til at være 2 reelle økonomier. Den ene, der kommer til at være discount-økonomien for de allerfattigste. Ja. Det er den ene økonomi, og den anden økonomi bliver guldbelagte Ferrari'er, fordi en Ferrari er ikke nok, den skal være guldbelagt. Og det er lidt syret at se, at vores samfund reelt set ikke gør noget for at beskytte det mindre erhvervsdrivende, så vi reelt set har det her, men vi havner i det her, hvor du kun, altså så folk ender med at bruge alle deres penge i tiger, købe en masse plastiklort, der forurener fra Kina af, fordi så føler de, at de har en eller anden form for købekraft, eller også så vælger de med at bruge deres penge i Netto og Føtex, hvor de går ned og bruger penge hos de der 15 store mad- og fødevareproducerende giganter. Og det er også derfor, altså, jeg vil bare påstå som mindre erhvervsdrivende, at ideen om, at vi lever i et frit marked, er jo ikke eksisterende. Ja. Når du går ind i et supermarked, så vil jeg våge påstå, at der er 95% af hylderne købt og betalt af de selv samme firmaer. Og derfor er illusionen om et frit marked, illusionen om et frit valg, er jo det en illusion. Og jeg hænger ikke så meget sammen med den virkelighed. Så ja, men det er også derfor, jeg føler jo rent set, at vores moderne samfund er en skygge af det kunne have været. Og er lidt skuffet over, at der ikke har været en voksne sted, der ligesom prøver os på at holde lidt de strukturer, der dominerer vores samfund i skak. Ja. Og det er måske også det, der var det skørste under corona, at der var der ikke nogen selverkendelse om, hvordan vi lige pludselig lå underlagt nogle strukturer og nogle interesser, som der var så kraftige, som de var. Jamen, coronaperioden var også ikke... Altså, jeg var fuldtidsansat i Produktionsdanmark. Og allerede dengang, altså der det hele starter, hvor folk får at vide, at de skal blive hjemme en uge symptomfri og alt sådan noget der, så fik vi andre at vide i Produktionsdanmark, jamen det kan godt være, at du har en positiv test, men når du er symptomfri, så må du bare på arbejde og fortsætte, ikke? Ja, vi skal jo... Det var den officielle vejledning fra staten. Ja, selvfølgelig. Selvom vi sagde til alle andre, det er så farligt, selvom du er symptomfri og positiv, så skal du altså blive hjemme, fordi du kan ske at smitte nogen, der ikke kan tåle det. Nej, men altså, det var simpelthen noget af det mest syge, vi blev udsat for der.
altså en form for sundhedsfascisme skal man lede længe efter. Altså det er jo for sindssygt. Jeg synes, det er jo så skørt, og det har jeg set, og det er også derfor, men det er også derfor, jeg synes, det er vildt at se, hvordan det her samfund udvikler sig over de sidste mange år. Ja. Og jeg synes desværre ikke, at det virker til at gå den rigtige vej. Ja. Og specielt ikke med den politikerklasse, vi har, som der, altså, jeg bliver mere og mere overrasket over, at hver gang jeg kommer med nye dumme lovgivningsidéer omkring, hvordan vi skal overvåges endnu mere, og du ved ikke, om det er... Altså, og det er også derfor, at socialaristokraterne tror, at de skal overvåges, ligesom i London. Altså, prøv at spørge London-borgerne, om de føler sig mere sikre nu, når de har surveillance over helt. Nej, det gør de ikke. Jo, de kan måske lidt lettere finde ud af, hvis der er et overfald, men det forhindrer ikke overfald. Altså, du ved ikke, og det er det, der er så skørt med den her. Og jeg forstår ikke, at vi har et socialt aristokrati, der rigtig tager mange af de der meget højrefløjs idéer og rigtig bare laver dem til deres egne. Det giver ikke så meget mening, mener jeg. Men ja. Men altså igen, det... Ja, verden er skørt, og det er simpelthen, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Så nu jeg som sagt, så vi skal i fodretten natten. Jeg håber, vi havner en retssag. Jeg håber, så vi får en 12-18 måneder mere dernede. Ja. I og med, at det synes jeg da i hvert fald, jeg burde få. I og med, at vi har kæmpet så lang tid. Og hvis ikke, så prøver jeg ud, og det er faktisk også okay. Jeg kan godt mærke, at jeg... Men det tager jo også, altså... Ja, både og. Jamen, det har taget de sidste 6 år. Ja. Så jeg vil hellere have en afklaring nu. Altså, det er reelt set, det er det, jeg kan mærke på mig selv, som jeg har det allerbedst med lige nu. Det er, at jeg endelig efter at vente 6 år får lov til at finde ud af, om det bliver til noget eller ej. Ja. At vi så havnet lige præcis, hvor jeg ikke regner med, det var så det. Men nej, det er reelt set det bedste. Og der er også derfor, så indtil videre, så hygger jeg mig dernede. Jeg står jo i, laver cocktails til mine klubmedlemmer, fordi i og med, at vi ikke har kunnet søge en bevilling. Vi har så søgt en bevilling, uden at få en i brugstændingsladelse, men vi har grundlæggende kørt det som en ikke-alkoholisk café i Spiritusmusik, og så har vi en cocktailklub fredag hver aften, hvor folk kan skrive sig op og skal drikke cocktails. Fordi så min alkohol ikke er tilgængeligt. Det er simpelthen så skørt, altså. Meld dig lige ind på den her side, og så kan jeg servere den her drink for dig. Ja, vi har faktisk gjort det så rigtigt, som at det er via en QR-kode i vores menukort, som du bare følger, og så havner du den på vores hjemmeside, og så skriver du op som en abonnement. Og så er det 29 kroner per måned, fordi at jeg prøvede også på et tidspunkt at få politiet til at hjælpe mig med at lave medlemsklubben korrekt. Ja. Men der løb jeg så også ind i tøflen, at de var sådan lidt, det er et kæmpe godt område, det vil helst ikke være med til at afklare, hvordan du gør rigtigt, så skal du ikke bare gøre, som du gør, og så når du har lyst til at søge din bevilling. Og jeg tænkte bare, det er eddermame skørt det her. Men selv politiet også er inde med at blive tøflag, så er det skørt altså. Så jeg har læst mig til, at det en minimum årlig kontingensbetaling er normalt i foreningerne på 300-400 kroner. Så det er lidt det, jeg er blevet inspireret til, at de kan betale 29 kroner om måneden for at blive medlem. Ja. De kan købe et helt års med lidt rabat, et helt års medlemskab, eller også kan de bare signe op for en måned. Ja. Og så har de købt deres medlemskab, og så skal de sætte sig ned og drikke alkohol. Men jeg synes, det er syret, fordi det er jo ikke, altså det er jo ikke det, der er ikke det. Det var ikke det, der var ideen, der startede. Og det, ja, så ja, det er simpelthen så skørt. Altså det er, igen, 6-7 måneder i 04, og nu er det taget 6-7 år i 25, 12 gange så lang tid for noget, som der burde være standard. Ja. Der er nogen til at sige, altså. Det er simpelthen så skørt. 4 år og 2 måneder hos Københavns Kommune. For noget, der burde være standard. Så ja, it is what it is. Nu glæder jeg mig i hvert fald til at komme videre, fordi at jeg skal ikke spille mit liv nede i en kælder, som jeg har gjort ved de sidste 6 år. Fordi ja, det er jo, ja. Nå, jeg tænker, vi tager lige en jingle og et nummer, og så vender vi tilbage. Er du også vågnet op til mig til at få kunst her til morgen? Ja, kaffen var kommet. Hey! Som du på 90,4 MHz. Christiania Radio, så byder den af på byens fedeste. The American civil rights activist and philosopher Cornel West says justice is what love looks like in public. And so what I wrote is that neoliberalism is actually what lovelessness looks like in public. That now, after 4 decades of these policies, but the reason why I say the book came out, jeg har faktisk helt dag. Han skulle komme og spille, han er i gang med at flytte. Fire and
Okay. I Pas også feel Marker, jeg skal this ind åbne butikken. catastrophe, this crime, really. Hi everybody!